Hallo? Ja, det er Frank her. Hej, hvad så? Ja, hvad så? Jeg sidder på kontoret, venter. Jamen, jeg er i sommerhus. Jamen, jeg sidder nogle kinesere her, der siger, at de har et møde med dig. Åh, nu kæft, mand. Du kan se solen skinner. Jeg er oppe i Hornbæk, din idiot. Men det er da ikke mig, der arrangerer det møde. Jamen, det er da lige der arrangerer. Når jeg er Hornbæk, så er jeg Hornbæk. Men jeg kan ikke kommunikere med dem. Jeg ved knap nok, hvad du har aftalt, hvad der skal snakkes om. Du forstår nu en ting, ikke? Ja. Jeg er opvokset i Nordsjælland, og når vejret er godt, så er jeg i Nordsjælland. Og så er jeg lidt ligeglad med, hvad du har arrangeret, og hvad du ikke har arrangeret. Hvad skal jeg sige til det kineser, der? Hvad drejer det sig om? Jamen altså, det er som om, du ikke lytter. Og ja. Så prøv at høre, vi er nogle stykker. Jeg er sammen med Willum, Bubber, Uffe. Okay. Vi skal ud og sejle, og vi har det skideskønt. Hvad er det for arrangement? Det har jeg ikke hørt om. Nej, men det er for folk, der kommer herfra. Eller kender nogen, der gør det rigtig godt. Er der nogen spolterappen? Nej, det er da ikke en polterappen. Det er noget lidt rosé, og så en, måske op forbi bistroen af Tisville, og så sejler vi ned til Bellevue, op hos Jeskulpin, hele det der, Frank. Alt det der, du ikke er en del af, som jeg også har. Ligesom jeg ikke er en del af meget af dit. Ja, men det er bare lånet, at du sidder her med de her kinesere. Jeg ved ikke, om de skal have, om de er sultne eller skal spise frokost. Prøv at høre, kinesere er sindssygt ulækre, Frank. Så du skal ikke give dem mad op på kontoret i hvert fald. Nu må du stoppe. Sig til dem, at jeg er der i morgen. Kan jeg sende min taxa op til dig? Hej for helvede, vi ligger kineser i det område. Hvordan er du? Jamen, nu vil jeg ikke sige præcis for jer. Du var bistroen i hvert fald. Jeg er på Troville. Så holdt tyren købte mig op. Det gik hurtigt, det kan jeg godt love. Jamen, de kommer hele vejen fra Kina, ikke? Ja, det er jo rimelig nok, at de får et møde med dig, når de kommer hele vejen. Jamen, de får et møde i morgen, og nu op. Nu hygger jeg. Er det noget comedy, du har gang i derude? Nej, vi hygger bare. Det er Nordsjælland, der hygger vi, Frank. Nå, men jeg tænkte på med kineserne. Nå, det aner det ikke. Det var fuldt. Det var Beijing, og du kan da godt huske, at jeg var i Beijing med Iben. Ja. Men hvad så? Men så kom jeg da til at love et eller andet, det ved jeg, hvad fanden du regner med. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har lovet. Jeg er skide fuld, Frank. Nu må du da være, altså. Du er så negativ på mig hele tiden. Nu vil jeg godt nyde min dag. Jeg smutter. Hej. Altså, hvad? Hej. Kasper? Yeah, I'm very sorry. I can't reach him right now. Ni hao eller et eller andet. Ja, hej. Du fanger Radio 105 i Nordsjælland på 104,1. Find os i resten af landet på en række andre frekvenser. Se mere på radio105.dk/frekvenser.